Hej, Frank fra Nordvestfest. Noget af det, jeg synes, der kan være svært, det er at få styr på detaljerne, når folk booker noget. Så det jeg prøvede at bygge ind i systemet, sådan at et udlejningsaktiv, altså et produkt, det er koblet sammen systemmæssigt med for eksempel tilbehørsprodukter eller forbrugsvarer, der hører til produktet. Som et eksempel på det, så har jeg ind under mad og drikke, der har jeg en slåsejsmaskine, man kan booke. Den har en pris, men derudover så er der noget tilbehør, jeg har lavet, og så er der smage. Tilbehør, det skal man ikke vælge, men man skal fortælle, om man bevidst har valgt det fra. Slåsejs, der skal man mindst vælge 2. Så jeg kan ikke lægge det i kurven, uden at have valgt de 2 ting. Derudover skal jeg selvfølgelig også vælge en dato, så jeg kan se, om maskinen overhovedet er ledig. Men her for eksempel, der kan jeg vælge at sige, at jeg vil godt have 2, jeg vil have 2 smage med, jeg vil have 2 jordbær, eller jeg vil have 1 jordbær og 1 cola. Og det er helt ok, så kan jeg fortsætte. Men jeg mangler stadigvæk, jeg kan ikke booke produktet, fordi her der skal jeg vælge enten nogle forskellige tilbehørsprodukter, eller jeg skal fortælle, at jeg ikke vil have dem bevidst. Og det er noget, jeg har sat op ind i systemet, det vil jeg gerne have, så jeg ved, at det er bevidst, folk har gjort det. Ellers så står man på dagen, og så skulle de alligevel have haft det. Så hvis jeg vælger noget her, eller jeg sætter kryds, nej tak, det ønsker jeg ikke, så kan jeg lægge i kurv. Og så er produktet booket, eller det er det så ikke endnu, det er det først ved gennemførelse af ordren, men nu er det i hvert fald lagt i kurven, og så kan jeg gå til bestilling. Så det er jo bare sådan et lille hurtigt eksempel på ting, jeg synes, der gør livet lidt nemmere, at få det koblet sammen, sådan at det systemmæssigt kun er i opsætningen af det, man skal tage stilling til ting, og så kører det egentlig ret automatisk derefter.